Okay. Kører den? Den viser, når du optager sådan noget? Ja. Fint. Så den bare herfra. Velkommen til interview med Lukas Petersen, der ansøger til ATU. Lukas, vil du fortælle noget om dig selv til starten? Ja, jeg søger på ATU, fordi jeg har nogle kontakter inden for ATU. Jeg har for eksempel Malou, som sidder her over for mig, og så har jeg en anden ven, som hedder Søren. Og de har begge to snakket rigtig godt om det, og fortalt om, hvad de har lavet, og de der weekender, jeg har haft sammen, og ugerne og sådan noget. Og de forskellige fremlæggelser og foredrag, de har været til. Og det lyder som noget, som jeg synes, føler, jeg kunne være interesseret i. I min fritid, der har jeg nogle venner. En ret bred vennekreds, vil jeg sige. Der er nogen, som måske bedst kan lide at sidde derhjemme og drikke kaffe og høre noget musik, og så er der nogen, som kan lide at tage i byen og høre noget musik og drikke en øl i stedet for. Og der snakker jeg rigtig godt med begge dele. Så har jeg selvfølgelig en skole. Jeg går på Frederiksværk Gymnasium HF, og jeg er i gang med at tage den gymnasielle uddannelse på den samfundsvidenskabelige linje. Der har samfundsfag på A, engelsk på A, der har dansk på A, og så matematik og biologi og fransk på B-niveau. Så har jeg en masse frivilligt arbejde. Jeg er blandt andet medhjælper eller leder sammen med Malou for nogle mindre spejder, der er 8-10 år gamle. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Det er sjovt at være sammen med de små ude i skoven og lave nogle pandekager eller noget bål. Vi lærer dem at binde nogle knop og lære dem lidt om naturen. Udover det, så har jeg frivilligt arbejde som medhjælper i URK, Ungdomsrøde Kors, hvor jeg har et samarbejde kørende sammen med Autorolejren, der er i Frederiksværk, hvor at vi blandt andet her i forbindelse med Halloween, der mødte vi, der tog vi dem med ud, og så skar vi nogle græskarhoveder, og der er nogle af de små piger, som lavede nogle småkager. Her på torsdag, der skal jeg lave nogle rollespilsvær med dem, og vi skal spille noget rollespil. Og det tror jeg bliver rigtig fedt. Så er jeg derudover næstformand i noget, der hedder Vennekredsen, som er en organisation, som sørger for nogle arrangementer og nogle fester og sådan noget for den nuværende årgang på min efterskole, som jeg gik på sidste år. Og det er så den nuværende, og så er det min årgang, og så er det de 2 forrige årgange. Og så selvfølgelig har jeg et almindeligt arbejde. Jeg har passet børn rigtig meget, men lige nu arbejder jeg som opvasker på Mønsted Kro Hotel. Og der har jeg arbejdet i 3 år nu, og det kan jeg godt lide. Ja. Hvor meget tid vil du lægge i ATU? Jamen altså, nu når jeg sidder og snakker om de her forskellige frivillige ting, om mit arbejde, om min venner, min skole og sådan noget, det kan godt lyde som om jeg ikke ligesom vil kunne have tid til det. Men jeg tror, eller jeg ved helt klart, at jeg vil kunne finde tid til ATU, fordi at jeg lever lidt efter det der med, at uanset hvad, så skal dit arbejde aldrig stå i vejen for noget, som du føler som er i din interesse, eller en hobby, eller noget, som ligesom du føler, du godt kunne bruge. Så derfor tror jeg helt klart, at jeg vil kunne finde tid til ATU, og det vil jeg sørge for, at jeg har mange venner i København, som jeg vil kunne sove hos, og Malou bor også i Hundested, så vi kunne tage toget frem og tilbage sammen og hygge og sådan noget. Hvis du skulle sige noget, der betyder allermest for dig, hvad skulle det så være? Det vil jeg nok sige, at det der med at have noget at lave. I forhold til, som jeg lige har snakket om min fritid, så er det vigtigt at have, jeg synes det er vigtigt at have noget at lave. Også i forbindelse med min skole. Det her med, i timerne især. Jeg er blevet lidt træt af ikke, at blive udfordret nok i timerne. Og min klasse for eksempel er rigtig larmende, og det føler jeg er vildt irriterende. Jeg har prøvet at snakke med mine lærer om det og sådan noget. Så det der med at have noget at lave, for eksempel i gruppearbejde, det der med stadig kunne have det fedt sammen, og så kunne lave tingene konstruktivt. Det synes jeg, det er helt klart det vigtigste. Det er en meget vigtig mix, som jeg går op i, som jeg føler er rigtig god til at overholde. Ja. Hvis du skulle sige noget, du er stolt af, hvad skulle det så være? Så er det nok min udvikling fra 8. til 9. eller fra 8. til 9. klasse og så til nu. Fordi det var sådan i 8. og 9. klasse, hvor jeg ligesom tog mig sammen.
komme ud af mit værelse og begynde at snakke med nogle nye mennesker, og så selvfølgelig mine klassekammerater og sådan noget. Og det er jo så på et psykisk niveau, hvor jeg ligesom har lært at kunne snakke med nye mennesker og møde nye mennesker, og så ligesom følge meget bedre med i undervisningen. Og det jeg kan mærke fra det er min karakter i 8. klasse, nu ved jeg godt, det er en folkeskole, og så opfra, jeg kan virkelig mærke, at mit niveau, det har rykket sig rigtig, rigtig meget. Og det er også derfor, jeg søger ind i ATU nu, fordi jeg kan mærke, at nu vil jeg faktisk gerne have lidt mere, som jeg ligesom kan på et fagligt niveau, og så selvfølgelig et socialt niveau, det synes jeg fylder rigtig meget. Og så selvfølgelig ud over det psykiske, så har du også udviklet lidt på det fysiske, ikke? Det er jo for skæg, jeg er 18 år, står du ikke? Det er nok, altså det synes jeg er stolt af, altså ikke kun min mom, men altså det psykiske og det her med, at jeg ligesom har lært at acceptere nye mennesker og snakke med mange forskellige typer af mennesker. Og mit faglige niveau er også steget rigtig, rigtig meget. Det er jeg rigtig stolt af. Det er helt klart det. Har du nogle fremtidsplaner? Altså, jeg tror lidt, jeg har de samme fremtidsplaner som de fleste på min alder. Jeg har svært ved at skulle se, altså personligt tror jeg skifter meningen ud for hvad jeg vil være 16.000 milliarder gange. Lige nu tænker jeg på psykolog, men det kommer jo sikkert til at ændre sig 100 gange igen. Men jeg håber lidt, altså det der med, at ATU måske ligesom kunne give mig en idé, eller i hvert fald hjælpe mig lidt på vej til at vide, hvad det er, som jeg godt kunne tænke mig at gøre. Senere hen. Helt klart. Det er også en stor del af, hvorfor jeg søger her til uge. Er der andet, vi sådan skal vide om dig måske? Måske det der, altså, hvorfor det vil være fedt for jer, og for mig med ind i det, ikke? Altså, jeg er jo rigtig stærk social. Det er jo vigtigt for sådan noget som ATU. Altså, og så har jeg en ledende rolle. Men når jeg siger ledende rolle, så er det ikke udelukkende fordi, at jeg tager en ledende rolle og bestemmer alting og gør det ting i min vej. Altså, jeg er rigtig god til at lytte til andre folk og få deres idéer med ind i vores gruppearbejde, eller for eksempel lidt spejderløb eller sådan noget. Og så er det selvfølgelig, altså jeg er jo klar på at ligesom give nogle andre ord, hvis de har lyst til at sige et eller andet. Det vil jeg til hver en tid gøre, hvis jeg står og snakker, og så er der nogen, som hellere vil sige, så sætter jeg mig ned. Så rejser de sig op og snakker i stedet for. Og så er jeg god til at få tingene til at ske. Nu siger jeg spejder igen, altså det der med ligesom at få tingene til at rulle rundt, og så for eksempel også næstformand i det der vennekredsen, der er jo nogle forskellige ting, der skal løbe rundt med festlokaler og dørmænd og forældre, der skal være frivillige til det også og sådan noget. Så det er jo, altså på den måde vil det være en fed ting for ATU at få en fyr som mig ind i hvert fald. Jeg føler lidt, at jeg har rigtig mange ting at byde på i forbindelse med sådan ting som ATU i hvert fald. Ja. Nu er det fedt. Fordi at I skal jo ikke gå tomme herfra, men uanset om I vælger ATU, eller uanset om I vælger mig til ATU, eller hvad I så end sidder derinde og bestemmer jer for, så vil jeg lige give jer nogle friske små gåder med på vejen. Ja. For eksempel, hvad er den latinske betegnelse for et almindeligt spiseæble? Der er A. Malus cerevisiae, B. Ursus actos, måske. Så er der C. Evlevirus mandos. Hvem ved? Spørgsmål nummer 2. Hvilket vitamin er sorten Elsters bring fyldt med? A. A-vitamin, B. B-vitamin, C. C-vitamin. Ja, hvem ved? Ingen ved det. Det kunne være rart at vide, kunne det ikke? Hvad gør C-vitamin i æbler? A. Danner skrald. Det ved du ikke, nej. B. Beskytter mod iltning. Det lyder smart. Eller C. Gør det muligt at danne et kernehus. Jeg kan give dig alle svarene og mange flere spørgsmål plus svar, hvis I får mig med i ATU. Så er jeg klar på at dele min viden om æbler med alle mennesker. Og selvfølgelig min viden om alt mulige andre ting, som jeg har kompetencer indenfor. Ha' en rigtig god dag. Jeg håber, at I vil tage det til efterretning. Og så overveje for mig med. Jeg vil rigtig, rigtig gerne. Jeg siger tak, Lukas.